Jens og Søren mobber mig. Det kan jeg sgu da godt forstå. Du er jo en åndelig dværgpygmæ. Du er så grim og dum, så ikke engang din mor gider at holde af dig. Nu må du sgu tage dig sammen. Det var en normal onsdag eftermiddag. En let brise stod over Manhattan. Jeg sad på mit kontor og lavede papirarbejde, uden at vide, at min næste store sag var på vej ind ad døren. Er du John Anderson? Hvem spørger? Abigail Woodworth. Og hvad kan jeg gøre for dem, frøken? Jeg vil gerne have dem til at opklare mordet på min kæreste. Jeg betaler godt. John Anderson hjælper altid en kvinde i nød. Især en, der betaler. Tak, herr Anderson. Han blev myrdet på kronen. Politiet er der måske allerede. Jeg ser frem til at høre fra dem, herr Anderson. Farvel. Jeg tog ud til kronen, hvor jeg skulle mødes med min ven, kommissær Andrew Davenport. Han havde aftalt, at vi skulle mødes med kronmutteren, som mindede mig utrolig meget om Abigail. Nå, John. Så ser det ud til, at du også er sat på sengen. Så ser det ud til, at vi skal arbejde sammen igen. Lad mig vise dig offer. Du var fri. Vi går ud fra, at han er blevet stående med kniv, men han har endnu ikke fået mordet over. Kommissær Davenport bad mig komme. Nå, fru. Hvad kan du fortælle mig om mordet? Offret kom med en ven, men vennen gik tidligt, og offret blev. Jeg var nede og hente ud, da det skete. Så du noget mystisk? Faktisk ja. Jeg så en mystisk mand med hat og lang frakke kigge ind ad det vindue. Frøken Woodworth, fortæl mig præcis, hvad der skete. Jeg blev bekymret, da min kæreste ikke kom hjem. Jeg tog til kronen. Politiet var der allerede. Og jeg kom til dig, da jeg ikke stolede på politiet. Men hvad kan du fortælle os om blomsten? Min kæreste brød sig ikke om blomster. Mystisk. Ikke noget. Det er lige meget. Jeg har lige hørt, at vennen måske ved noget, så jeg tager over og undersøger det. Okay, fint. Blomsten var et vigtigt spor. Jeg vidste bare ikke hvordan, så jeg opsøgte en specialist ved navn Drake Hollow. Ja, Andersen. Glad for at møde dig. Hvad kan du fortælle mig om den her? Det her er en meget sjælden blomst. Ejeren må være en kender. Dog ikke giftig. Jeg tror, den skal opfattes som et ledetråd eller et spor af en slags. Tak for hjælpen.
Når sagen er slut, kunne vi måske ses igen. Mit arbejde gør, at jeg er lidt foran, måske er vi vanvittige. Ja, vi ses, ikke? Jo, det gør jeg vel. Dig? Jeg er ikke morderen. Jeg vil hjælpe. Hvordan vil du hjælpe? En klog mand gør blot ved en af bedste. Hvad mener du? Hey John, lige den jeg vil snakke med. Vi fandt vennen død. Vi mener det er ham der morder. Og efterfølgende begik selvmord på grund af skyld. Så kan det da ikke være? Det er det altså. Sagen er lukket. Nej, der mangler noget. Det står det nu, John. Sagen er lukket. Vi får lige penge. Er det ikke det vigtigste? Kom lidt, John. Nu hvor sagen åbenbart var opklaret, tager imod Drake Hollows tilbud om at møde ham igen. Det er godt, at vi kunne ses igen, John. Nu hvor sagen er afsluttet, kunne vi måske til at ses lidt mere. Jeg er alligevel ved at være færdig med de obduktioner, som tager det mest af min tid, som jeg rent faktisk skal tjene mine penge på. Står du nu, John? Sagen er lukket. Klog mand. Gør blot ved en af bedste. Jeg tror, den skal opfattes som et ledetråd eller et spor af en slags. Det var dig! Mig hvad? Nå, op til ham fyren. Ja, det var mig. Dig og Abigail var engang kærester, men hun fik en ny kæreste. Og du blev jaloux, så du myrdede ham. Og så myrdede du hans ven bagefter og fik det til at ligne selvmord. Ja, jeg var jaloux. Derfor myrdede jeg ham. Men en af hans venner så mig foran kronen, så blev jeg også nødt til at slå ham ihjel. Men det med at få det til at ligne selvmord, det fik jeg andre til at klare for mig. Jeg efterlod også et spor til jer. Gjorde jeg ikke? Men hvorfor lagde du de spor? Hvad vil du have ud af? Jeg vil bare have dig til at opklare sagen. Så jeg også kunne myrde dig! Ja. Ja. Du er ikke på grænsen til at være vanvittig. Du er vanvittig! Hænderne op, John! John, jeg sagde til dig, at sagen var opklaret. Men du skulle selvfølgelig stikke snuden i alting. Andrew, det var dig, som fik det til at ligne selvmord. Hvordan kunne du det? Jeg troede, vi var venner. Han betalte godt. Og som du ved, er penge mere værd end venskab. Desværre skal du dø nu. Farvel, gamle ven. Jeg sagde jo, jeg ikke stolede på politiet. Abigail, hvor er jeg glad for at se dig. Du kom lige i rette tid. Break dit store fjols. Abigail, jeg er glad for, at du kom der med dig. Jeg er begyndt at tro, at verden er vanvittig. Verden er vanvittig. Action! Mig hvad? Nå, der op til ham fyren. Ja, det var mig. Tak. Ja! Hola, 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 hola. Hola, hola. Det var dig!